Vi vil bevise for denne sætning a minus b i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2ab. Ja, og vi vil bevise det med kvadrater, så her har vi klippet en kvadrat ud, og hvis vi lægger alle dem her sammen, så bliver det den der. Og så har vi fået en regel, som står på tavlen. Den øverste, som siger, at b gange minus ab er lig a gange b minus b i anden. Og den kan vi så benytte her. Ja, så derfor indsætter vi dem her, i stedet for dem her, så vi har a gange b plus b i anden. Så vi indsætter det her, og så bliver det faktisk minus. Og det gør vi så også herover. Sådan her. Og indsætter minus b. Så det kommer til at stå sådan her. Ja, og vi vil gerne bevise det her er rigtigt, så den rykker vi over på den anden side. Lighedstegnet? Ja, og skifter nu med den der. Med a i anden. A i anden. Og så har vi faktisk bevist, at, hvis vi lige kigger her, at a i anden plus, fordi der står minus b i anden, gange minus b i anden, det giver b i anden, så plus b i anden, og så har vi 2 minus ab tilbage. Så derfor har vi bevist, at a minus b i anden er lig 2, eller ja, a i anden plus b i anden minus 2ab. Ved hjælp af kvadrater. Yes. Smukt.